Ladies and gentlemen, velkommen tilbage til Euro Truck Sim 2, hvor vi lige nu er på værkstedet. Jeg kan se, at jeg har den her 12 gears gearkasse. Den vil jeg rigtig gerne have lavet om til en 6 gears gearkasse, fordi jeg har min gearshifter, min trofaste gearshifter lige her ved siden af. Jeg prøver at se her. Der har jeg altså jo selvfølgelig ret og det hele, og jeg har pedaler under bordet her. Og den her gearshifter ting her, den gad jeg jo rigtig godt bruge. Men det kan jeg ikke, fordi at lastbilerne, de altså er sådan nogle 12 gears ting i spillet. Og den er altså kun 6, så de er slet ikke sådan kompatible. De passer slet ikke sammen. Så det skal vi forhåbentlig lave om på snart. Men jeg kan se inde på værkstedet, at jeg kan ikke fikse det, før jeg kommer videre i spillet. Jeg har altså ikke mulighed for at konfigurere en 6-trins gearkasse endnu, desværre. Så det er sgu lidt ærgerligt, men vi kører med rat og pedaler. So far uden gearkasse, eller uden gearstang, men det skal vi nok få lavet senere. Vi skal have taget vores allerførste job i dag. Det skal være fra Klagenfurt her i Østrig, som vi jo er kørt til. Og hvor skal vi så hen af i verden? Det er et godt spørgsmål. Vi kan tage til Milan, vi kan tage til Nürnberg, vi kan tage til Verona. Jeg gad jo i hvert fald godt et lidt eksotisk sted hen. For eksempel Venedig. Hvis vi kører til Venedig, så skal vi først... vi skal simpelthen herop og hente leveringen først. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget, men vi skal herop og hente leveringen først. Okay, spændende. Vi kan også vælge at køre jobs, som ikke har noget sådan udspring der, hvor vi er nu hernede i Østrig, men bare er sådan random jobs. Men jeg synes helt sikkert, at vi skal køre fra Klagenfurt, fordi der er vi. Vi skal også lige huske, inden at vi gør noget som helst, så skal vi altså lige have tanket bilen, fordi vi er ved at løbe tør for benzin. Men der er også noget andet, som jeg egentlig gerne vil dele med jer. Det er, at jeg har sgu tænkt lidt på siden sidste video, hvad vi sådan skal gøre, hvad vi skal bruge penge på og sådan noget. Og vi er hernede i smukke Østrig, og så slog det mig. Jeg synes simpelthen ikke, at vi bare skal tons rundt alene hernede i Østrig. Det er ikke nok. Vi skal have nogen, der kan dele den her glæde, som det er at køre lastbil. Shit. What the fuck? Jeg er okay. Jeg tror lige, vi holder lige ind, imens jeg snakker. Vi blinker lige. Blink. Vi holder lige ind på fortog her, mens jeg snakker, fordi det er holdt der ferie. Jeg har aldrig sådan prøvet noget så hektisk, som at lave sådan en intro der før. Det er jeg ikke i stand til. Nej, nu bakker den kraftedeme også. Det er når man holder bremsen for meget inden. Men jeg har tænkt på at tage et monsterlån her. Oh my god. Jeg har lige lånt 2,974 millioner. Which is crazy. Hvad gør jeg så her? Jeg afbetaler mit dyrlån. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg faktisk ikke. Jeg skal lige først tjekke noget. Vi skal nu til garage manager. Så skal vi til Aalborg, hvor min meget lille garage er. Nu vil vi gerne opgradere garagen for 1,3 millioner. Bum. Og nu skulle den altså gerne være opgraderet. Vi havde jo bare sådan en lille lade. Det lignede, jeg ved ikke hvad fanden. Det var sådan en skur, hvor man kunne holde sin lastbil i. Men den skulle være opgraderet nu. Der kommer sådan en loading screen her. Jeg ved om vi bliver teleportet derop til nu for at se det, eller hvordan. Vi har rent faktisk fået en hal nu, hvor man kan være i. Altså før der var det bare sådan en lade, sådan en skur. Og der er tre porte til tre lastbiler. That is amazing. You gotta love it. Så jeg prøver at se, der 1, 2 og 3. Så nu er der tre porte til lastbiler. Det er mega fedt. Og det skulle altså også gerne betyde, at vi kan hyre vores allerførste chauffør til Daddy Logistics. Hvordan gør vi så det? Chaufførmanager. Så det er mig, eller hvad? Det er mig, ja. Johnny Gade. Det er mig. Hvad hvis jeg gerne vil have en ny chauffør? Skal jeg så hyre en? Hvordan fanden gør jeg det? Garagekøb. Bum, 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 bum. For nu vil jeg jo rent faktisk gerne have en ny chauffør. Det ved jeg bare overhovedet ikke, hvordan jeg gør. Jeg går ud fra det inde i chauffør-manager her, er det ikke det? Det må da være herinde. Altså det her, det er jo mig. Men jeg kunne godt tænke mig at have andre chauffører. Jobcenter måske. Nej, det er selvfølgelig bare kørselen her. Men så er jeg sgu ikke helt sikker på, hvordan fanden det gør. Garagepladser. Ingen chauffør valgt. Så her er der chauffører. Og det er så deres løn, hvor meget de vil have i løn. Nå, så har de visse færdigheder låst op.
Så det her vejen, det må være lang distance. Det her, det må være sådan farligt gods, skrøbeligt gods, økonomisk kørsel og sådan noget. Så det er Aneta eller Yusuf, som vi kan vælge at betale. Ja, ud fra Aneta, hun skal rent faktisk have kroner, jeg går ud fra, han vil betale underbordet måske, jeg ved det ikke. Men den er rigtig, rigtig svær, den her. Altså, han skal have lidt mere i løn, kan jeg se. Men derfor tager vi ham altså alligevel, og det er fordi kvinder ikke kan køre bil. Så vi betaler os lige ham her. Bum. Nu skal vi så bare lige have en lastbil til ham, går jeg ud fra. Nu har vi altså Yusuf. Det er mega fedt. Nu skal vi bare lige have en lastbil til ham. Og det kan man sige, vi har jo ligesom ikke rigtig det. Altså, skal han prøve at køre en Volvo? Hvad er den billigste Volvo, man kan få? Køb online. Det er kun, hvis man har 5 lastbiler. Ja, fordi vi har jo en Mercedes selv her. Altså, det er jo... Ej, hvad er det her for noget? Volvo Classic. Det er altså ikke... Det er altså ikke... 849.000 for sådan en Volvo her. Det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg sgu ikke. Skal han så tøre rundt i en Volvo, så tør vi rundt i en Mercedes? Jeg ved ikke helt. Der synes jeg altså, hvis man går... Jeg ved godt, de siger til mig, at det er en fattigmandsbil, men hvis man lige går herhen, prøv at se her. Mercedes, ikke? Det kan noget. Så går man lige hen og tjekker Mercedes-handlen her. Wow. Det kan fandme noget, det der. Det kan noget. Det er fandme... Det er en bil. Det er en vaskeægte bil. Men jeg synes også bare, det kunne være sjovt, det der med at have nogle forskellige biler. Så kan man ligesom sige, så kører han Volvoen, så kører jeg et eller andet. Jeg synes bare godt nok, den første Volvo, man kunne få, den var sat med dyr, mand. 849.000 for den billigste Volvo. Det synes jeg var sådan lidt halvpeberet. Skal vi prøve at se, hvad man kan gøre ved sådan en satan. Ja, vi har så ikke rigtig låst noget op til den. Hvad med sådan noget... Og det er så... Ja, det er så gearkassen, der kan retardere mere eller mindre. Så kan den blive helt retarderet. Vi skal have den malet i en anden farve i hvert fald. Min Mercedes er jo malet sådan lidt... er det ikke sådan noget her-ish, den er malet i? Jeg synes, den er meget cool. Jeg tror faktisk, det er den der er malet i. Det skal man så give 30.000... Nå, man skal alligevel give 29.000 bare for at få den malet. Jamen, så kan vi lige så godt få den malet i den her, tænker jeg. Hvordan smider jeg det sådan i korn? Det har jeg måske bare allerede gjort. Okay. Nå, det her, det er så det her, man kan opgradere med ruderne og med markaderne og sådan noget. Nå! Yusuf! Kan man så gøre sådan her, eller hvad? Og det er meget sejt, så står der lige hans navn der i ruden. Og hvad kan man få her? Der er sådan lige sådan en skærm og noget lækkert. Og frontspejler, jeg ved ikke, hvad fanden det er for noget, det her. Der er i hvert fald mange ting, man lige kan... Der er et dythorn der. Bop. Måske lige åndssvagt nok. Altså, vi skal også tænke på, at vi skal gerne lige gøre det lidt billigt, ikke også? Skulle vi have et Volvo-logo et eller andet sted? Jeg tænker altså, det er fint nok. Det skal ikke være alverden. Altså, det skal være sådan en skrabet satan. Den koster 849 normalt. Nu giver vi 852 med de her små justeringer, vi har givet den. 852.000. Vil du køre i din nye lastbil? Nej, det vil jeg faktisk ikke. Hvor skal vi levere den? Det skal vi i Aalborg. Til Yusuf. Okay, nu tror jeg altså, vi er ved at have styr på det. Så vi har ansat Yusuf. Og vi har en lastbil. Vi har stadigvæk 1 million. Nu tænker jeg, at vi bliver nødt til at være fornuftige, okay? Så går vi ind i banken nu. Så betaler vi... Det første dyre lån, der er 18% rente, der er kun, i går så en kun 12% på det nye lån. Det betaler vi simpelthen af. Bum. Så nu har vi, i går så en kun et lån. Vi skylder så til gengæld også 3 millioner nu. Vi har 300.000, vi skylder 3 millioner. Det er lidt hissigt. Vi betaler 43.000 om dagen, så nu er jeg meget spændt på at se, kan vi tjene nok penge ind dagligt, til at vi overhovedet kan følge med økonomisk. Vi skal af med 41.000 om dagen i løn. Men nu har vi altså også en dude ved navn Yusuf, som gerne skulle hjælpe os med at køre. Jeg tror nok, han kører med nu eller et eller andet. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvordan det fungerer. Men det kan være, at han også lige skal sættes op, før han er helt klar. Men jeg tænker på, om vi kører til Verona eller Milan, sådan et eller andet. Jeg tænker, vi tager den der tur. Det er fiskepinden. Altså, kunne der ikke være noget lidt sejere at køre med en fiskepinde? Det giver kun 82.000. Hvad er det for noget?
Vi kan også køre til Milan. En ordentlig tur her. 103.000 får vi i alt. Men hvad med ham der, Yusuf? Hvornår kører han med? Min brother man. Nå, lad os prøve at kigge på det. Vi skal lige have tanket vores bil op. Hvorfor er der ikke nogen vej nu? Hallo? Er alt okay? Okay. Alt er okay. Semi okay. Lad os give den noget gas og komme derud af. Ja. Lige pas på, at vi ikke laver noget helt galt her. Kigger lige spejl skulder. Yeah, boy. Og så ruller vi derud af. Vi skal lige... vi skal have tanket. Det bliver vi simpelthen nødt til, vi skal have tanket. Inden vi skal afsted. Jeg kan køre 600 km. Jeg tror selv, at den her rute var 700-800 eller andet. Så vi skal lige have tanket, inden vi lægger ud på dansk rute. Jeg håber selvfølgelig, at I vil like den her video. Der er allerede sket rigtig meget. Er du sindssyg? Der er sket rigtig meget hygge-content allerede. Vi har udvidet vores garage. Vi har købt en ny driver. Gik der lige ind med en plæneklipper derovre. Det så delt med hyggeligt ud. Hvis jeg skal tanke, hvor skal jeg så ind henne her? Vi er jo igen. Vi er i et land, som jeg overhovedet ikke kender her. Vi befinder os midt i Østrig her. Hold da ferie, det var lige den forkerte pedal, jeg kom til at klappe der. Sådan er det jo, når man kører. Når jeg skal ind til lastbilerne, eller hvad? Kan jeg godt være her? Skal jeg herhen? Må jeg ikke køre det andet sted? Okay, jeg er ikke helt clean med de her parkeringer her. Men ved du hvad, så må vi lige tage... Hold da ferie, ja. Jamen, det gør vi. Hvad fanden? Stop nu lige med at... Hvad? What the fuck? Så tanker vi. Sådan. Alt er godt. Vi tanker. 100 liter. 200 liter. Okay, det er ikke sådan... Okay, det er faktisk en lille regning, vi får her. Hold kæft, der kan være meget i sådan en lastbil her. 7.000... What the fuck? Har lige brugt 10.000 på brændstof? Ej, nu bliver jeg deprimeret snart. Ja, 13.000. Wow! Hvor meget bruger man i virkeligheden? Fordi det der er sindssygt, det der. Jeg brugte lige... Jeg ved ikke hvor meget på... du har ingen leveringer nu. Næste hvil om 3 timer og 40. Hovsa. Det skal vi da også lige have medregnet af. Jeg snart skal hvile. Nå. Det ved jeg sgu ikke helt, om vi kan... Det har vi sgu ikke lige taget med i vores vurderinger, om jeg kan nå at hvile. Jeg ved ikke engang, hvor vi kan hvile henne. Vi skal jo først lige derop til firmaet for at starte vores job. Spørgsmålet er, om vi skal hvile først, bare lige for at... altså, vi kan godt hvile, når vi kører forbi herop. Kan vi hvile herover? Skal vi først lige køre hen til værkstedet og hvile måske? Vi kan også bare hvile på restepladsen. Vi skal alligevel den her vej mod Italien, uanset hvad vi gør. Vi vil gerne til Italien i hvert fald. Så jeg tænker, at vi kører ud på den store vej, så tager vi restepladsen der, hvor man også kan hvile. Og så får vi ligesom det afsluttet, fordi det er træls, hvis vi skal til at hvile på et eller andet tidspunkt, hvor vi ikke lige er forberedt på det. Det er også bare, hvis vi gør det, hvis vi får det overstået, så ved vi også ligesom... Jeg glemmer at blinke her. Jeg er ikke lige så god med rettet endnu. Men det er også bare, hvis vi ligesom får hvilet, så ved vi også, at der er lige, at så er der styr på det. Så er det ikke sådan noget med, så holder vi på vej til Italien, og så lige så siger han, at han skal hvile. Og så hviler vi, og så løber jobbet ud, fordi at vi ikke har nok tid til at hvile. Så hvis vi hviler som det første, så kan vi altid kigge på, om vi kan nå jobbet bagefter. Yeah boy. Jeg må køre 50 her. Ja, okay. Nu må jeg køre 70. Godt nok. Har jeg egentlig lys på overhovedet? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg har. Har jeg lys på? Det tror jeg. Okay. Jeg må nok hellere lige trække ind til siden her. Hold til højre. Bum. Altså, man skal virkelig passe på speederen, når ikke man har nogen vogn på. Det går røvhurtigt. Altså, når man ikke har nogen vogn på, ikke også, så kører den fandme til. Så skal man godt nok lige være opmærksom på, at man ikke bare kan give den gas, for så kører den altså bare alt for hurtigt. Ja.
Skal vi lige over her, eller hvad? Det skal vi vist. Vi blinker ud her. Og skal vi så op her, eller hvad? Det kan jeg se på GPS'en. Ja, tak. Og... så skal vi lige vende heroppe et eller andet sted. Blinker lige ud foran lastbilen her. Jamen, kan vi sagtens køre fra, når ikke vi har nogen vogn på. Og så skal vi... altså, er jeg kørt forkert, eller skal vi... skulle vi ikke have på vinden? Jeg har sgu da 100% kørt forkert her. Vi skulle da have været til venstre her. Nu skal vi køre hele vejen herhen, for hvad fanden er det, jeg har gang i? Nå, ja, det viser så at være en lidt større omvej, jeg var kommet ud på. Det er jo ofte sådan, at hvis man først kører forkert på en motorvej, især hvis man kommer til at køre den forkerte vej i den forkerte retning, ikke spøgelsesbilist, men bare den forkerte retning, jamen så lige så går der rigtig lang tid, før man kan komme af, for så at vende om, for så at køre den anden vej, og jeg kom faktisk til at køre sådan en stor omvej, efter jeg regnede lidt på det, at vi kunne simpelthen ikke nå det job der. Så jeg, ja... jeg var lidt frustreret. Så nu, efter jeg lige har kørt lidt her off-cam, for lige at komme tilbage på sporet, så har jeg taget en ny opgave til os. Fordi jeg kunne simpelthen ikke nå den anden, fordi jeg var kørt ud på så stor en omvej. Så det var lidt dumt. Så nu har jeg altså valgt en ny opgave, hvor vi skal ind og hente en trailer her i byen, vi kom fra. I Østrig. Og det er en... jeg tror, det er lidt en speciel trailer. Det er ikke et job, der giver sådan psyko meget. Men det er et job, som jeg synes umiddelbart var lidt spændende. Jeg ved ikke lige, hvad det ender med. Det er tidlig morgen. I kan se solen i sidespejlet er ved at stå op bag ved os. Så det er tidlig morgen. Det er en smuk dag, det er jeg sikker på. Og vi skal bare lige over og hente den trailer her, og så er vi altså flyvende igen. Heldigvis så ligger den ikke ret langt væk. Det var bare lige herinde i byen, hvor jeg lige er drejet ind. Nu er vi altså kommet her ind igen til Klagenfurt. Og så skulle firmaet gerne ligge lige hernede. For enden af den vej her et sted. Og så ruller vi altså igen derudad. Ups, prøv lige at passe på, at jeg ikke fletter ud af alt muligt her. Ej, bare se hvordan himlen den er ved at stå op. Altså, himlen den er ikke ved at stå op, men solen er. Det er rigtig flot lyseblåt derude i horisonten. Det er faktisk en meget charmerende lille by, vi er i her. Jeg kan godt lide det. Jeg tænker, at vi lige blinker ud her. Ups. Og så ved jeg ikke, om vi... vi kan lige... vi kører uden vogn, så vi kan nok lige overhale ham der. Det er no problem. Det gør vi bare lige. No mercy. Sådan der. Whoop. Væk med ham. Væk med ham. Overhaler vi lige ham. Blinker ind til siden her. Fordi jeg tror, vi skal ind her et sted. Og det var altså en lidt speciel fragt, så vil jeg lige kunne se. Det er ikke sådan en psykolang rute, men vi får altså okay penge for det. Netop fordi det vist var noget speciel fragt. Så lad os se herinde i Klagenfurt. Hvad der sker herinde. Er der sket uheld foran mig, eller hvad sker der? Det er også lige meget, fordi vi skal herinde. Ja. Og hvor er det så henne? Det er herinde, tror jeg. Ja. Vi blinker her. Og så må det jo være herinde et sted. Ja, tak. Jobtilbud. Det skulle så være noget... noget fragt og noget halløj her. Det er den der kompressionstank, jeg havde tænkt på. Ah, men det er så tilbage til Nürnberg. En kompressionstank. En compression tank, hvad så end det er. Men det er simpelthen tilbage til... til Nürnberg. Det er jeg altså ikke så interesseret i. Andre jobs her fra byen, det er til Venedig, men det er faktisk uden min trailer ser det ud til. Det her, det er vist nok kun jobs, hvor jeg bruger deres trailer, hvilket jo egentlig er en fejl. Jeg gad jo egentlig godt se jobs, hvor jeg brugte min egen trailer, altså fragtcenter jobs, hvor jeg bruger min trailer, kan jeg ikke få lov til det? Den der kompressionstank til Nürnberg, den gider vi altså ikke. Nürnberg igen, Bratislava... her er der noget til Venedig. Men det er vist ikke min egen trailer, er det det? Måske. Vi får i hvert fald kun lige 75.000 for den. Men det er heller ikke sådan verdens længste job. Og så tror jeg, lad os lige se hvordan er det ledes. Skulle der være noget et eller andet her sted?
Hvad skal jeg? Jeg synes ikke rigtigt, at den har gjort noget på GPS'en her. Oh, wow. Hvorfor er det GPS'en, den ikke vil hjælpe mig her? Er jeg bare fuldstændig på egen hånd her? Ej, nu kommer der godt en rød linje dernede. På GPS'en. Så jeg går ud for, at vi bare bakker tilbage. For at lige vente karetten. Eller hvad? Kører lige lidt op over fortovet, fordi vi kan. Hvor skal vi hen og hente trailer? Jeg forstår ingenting. Okay, så vi skal... vi skal den her vej. Det gør vi så. Jeg skal lige være med her. Så vi kører den her vej. Og så har vi altså en opgave til Venedig. Men vi skal lige have den startet ordentligt. Vi skal lige have noget fragt med. Hvis vi kan. Wow, der var et stykke fortov. Hold da ferie, det bumler. Altså, sig mig gang, kører jeg i cirkler nu? Hvad er det her for noget Tokyo Drift gameplay? Jeg har sgu da lige været derovre, og nu kører jeg derovre igen. Hvad er det, der foregår? Ja, det er mindst grønt lys her. Tak skal du have. Der var politiet, så det var nok meget grønt. Godt, at vi overholdt det. Altså, jeg har lige været derovre. Hvad er det, der sker? Og her der kan jeg godt lide noget flet. Jeg kan godt lide noget flet her. Tænker jeg. Bror, jeg har pisse travlt! Hvad er det, der sker her, mand? Fik jeg ikke taget opgaven, eller hvad er det, der sker? Det gjorde jeg sgu da nok ikke, mand. Jeg fandt den nok bare inden der, men jeg skulle tage opgaven. Fragtcenter. Nemlig til Venedig. Jamen, jeg er så fat svag til det spil her. Tag jobbet. Nå, sådan der. Nu har jeg taget det. Godt. Det er ikke nemt at være mig. Det er ikke nemt at være mig. Fat svag, det er jeg. Og det ved jeg. Det ved jeg godt. Sådan er. Men I'm learning. Så ser vi Mercedes-stjernen. Hvor er det lækkert. Det er faktisk et rigtig lækkert kamera til at bakke det her. Er den ikke der, eller? Det synes jeg faktisk, jeg gjorde sådan rimelig godt, det der. Jeg er så ligeglad, hvad I siger. Det synes jeg, jeg gjorde rimelig godt, det der. Og så er vi off til Venedig. Nu skal vi altså til Italien, mine damer og herrer. Hvor bliver det fantastisk. Italien. Det bliver kæmpestort. Og vi kører med nogle lastbilbatterier. 18 tons lastbilbatterier. Lad os komme derud af. Vi tjekker lige, om der kommer noget trafik her. Det gør jeg ikke. Ikke umiddelbart i hvert fald. Nej, nej. Så kører vi derud af. Skal lige have røven med. Hvis vi kan. Ja, ja, ja. Så tager vi lige venstresvinget over. Der bliver blinket nu. Se om vi lige kan komme over i den rigtige bane her. Altså en meget charmerende by det her, sådan en lille... Okay. Lige op over fortovet, det kan noget, det kan noget. Det kan noget. Lad os håbe de lastbilbatterier jeg kører med, de ikke går let i stykker, for det så tror jeg sgu de er røget i svinget, som man siger. Bogstaveligt talt. Så det er en mindre rute, det er kun de der sådan 400 kilometers penge vi skal ud og køre. Jeg kan ikke se noget med min makker. Altså ham der Yusuf, vi har fået ansat. Jeg kunne ikke se, at han kører. Er det fordi, der skal gå nogle dage, før han bliver aktiv? Eller hvorfor kører han ikke sammen med mig? Jeg troede, at han sådan... Jeg synes, jeg har fået det forklaret sådan, at min svoger i hvert fald, som har spillet meget, at når jeg kører, så kører han. Men det kan også være, at han popper op måske, når jeg er færdig med den her mission. Hvem ved? Eller den her opgave er det jo sådan set. Det er ikke et actionspil, Johnny. Er det politiet, der kører der? Nå, nok hellere blink, så opfører os ordentligt. Alrighty. Det er hårdt at få den op ad bakken her. Men det går der. Ej, prøv lige at se solopgangen. Hvor er det smukt. Hvor er det lækkert at se på. Okay, så må vi køre 70 her. Lad os lige banke den lidt op i fart.
Alright. Og skal vi så... Skal jeg egentlig over i et andet spor her? Det tror jeg vel egentlig, jeg skal. Sådan der. Stille og roligt. Og jeg skal lige være med her. Hvordan er vi ledes? Vi skal ud på motorvejen her, og så ligger vi mod... Det her, det må være landegrænsen til Italien. Der må være noget... Et eller andet her. Så kommer vi ned på A23'eren, og så kører vi bare hele vejen til Venedig. Kæft, jeg glæder mig til at se Venedig. Okay. Rundkørsel her. Skal vi lige have hele svineriet med her. Ja, ja. Det skal nok gå. Ups. Ja. Og vi skal sådan set ikke der. Vi skal ikke til græs. Vi skal lige ud her. Under broen. Vi skulle gerne bare kunne... Altså, der er ikke nogen bag os, hvis vi skal flet. Men det skal vi måske heller ikke, eller hvad? Skal vi bare blive her, hvor vi er? Hvad er det her for noget, der er grønt venstre spor? Nå, okay. Ja. Men vi skal bare... det går op og... Hold kæft, en stejl bak, mand. Prøv lige at se, der er solens smukke stråler derude. Og ser det godt ud. Vi kommer over for gult her. Får ingen bøde, det synes jeg er retfærdigt. Jeg synes, jeg plejer at få bøde for at køre over for gult. Ja. Og så ligger vi altså ud på motorvejen, og vi skal ikke køre ret langt, før vi når grænseovergangen. Er jeg ret sikker på. Vi blinker ud her. Og det var altså ikke ret langt, vi skulle køre. Før vi når grænseovergangen. Jeg får den lige lidt op i fart, så vi kan slå autopiloten til. Og sådan en mindre lastbil, der kommer der. Han bliver presset rimelig meget af en Tesla bagved ham. Wow, så bremser han sgu. Men han skulle måske flette, eller hvad? Jeg kørte da ikke ud foran ham. Og så slår vi autopiloten til. Og så kan vi sådan set godt chille lidt. Jeg tror godt, vi kan chille en lille smule nu. Wow. Okay. Men det var altså ikke ret lang tid, vi kunne slappe af. Der kom Teslaen, som pressede ham der helt sindssygt. Det var altså ikke meget, vi kunne chill, ladies and gentlemen. Fordi at ret hurtigt, der tror jeg altså, vi når en grænseovergang her. Og spørgsmålet er, om jeg skal ind i det rigtige spor eller dets lignende for at få det her til at fungere. Vi må nok hellere være lidt opmærksomme her. Hvor vi kører mod Italien. Lad os lige kigge lige på skiltene her. Hvad står der så? Det skulle altså gerne være... Lige her om snart, ja. Okay, der er lige... Vi skal lige svinge forbi. Og så kommer vi forbi noget afkørsel lige inden. Okay. Så der er lige et par afkørsler inden. Der går lige lidt. Var det lige en Audi TT, eller hvad fanden var det, der lige kørt der? Lækkert nok. Så der går lige et øjeblik. Før vi er der. Her kommer den første afkørsel. Det er en resteplads. Vi har fået hvilet, har vi ikke det? Og tanket. Vi har i hvert fald tanket. Har vi hvilet? Ja. Ja, det har vi. Tror jeg. Jeg håber. Vi skal i hvert fald hvile om 7 timer. Men jeg kan se, at det her job, der er vi fremme ved destinationen om 4. Så det skulle ikke være nødvendigt at hvile. Men det var så den første afkørsel, det var til restepladsen. Og så skulle der gerne komme afkørsel nummer 2 her. Og når den så har været der, så skal vi altså til det. Ja, så er det sidste stop, hvis ikke man vil til Italien. Til Salzburg, Slovenien, den vej, okay. Men vi holder os kørende den her vej.
så skulle Italien altså meget gerne ligge lige hernede. Det bliver fedt, det her. Glæder mig til at se, om der rent faktisk er en grænseovergang. Eller hvordan det lige fungerer. Hvad fanden er det, der kører foran mig? Nå, det er en lyseblå tankvogn. Okay, spændende. Altså, skal jeg til at bremse lidt, eller? Jeg synes godt nok, vi bare braver derudad med 86 i timen. Men det gør alle andre jo også, eller de kører hurtigere. Det er jo en motorvej, men jeg er sådan lidt i tvivl. Kommer der en Italian Statsgrene? Hvad stod der? Det er noget med Italien i hvert fald. Og det her, det er så den sidste afkørsel inden Italien. Det var her. Ja, og nu ser der ud til, at der kommer noget herop, ladies and gentlemen. Det skal vi lige være opmærksom på. Eller hvad? Var det en italiensk politibil, der lige kom i en ny farve der? Jeg kunne faktisk godt være fristet til at tro, at vi kører over grænsen nu. Jeg kan se den lige der. Den tyk streg. Ladies and gentlemen, vi kører nu ind i Italien på A23'eren. Og skal snart ned til vores første italienske stop, som er Venedig. Og så kan vi bagefter køre til Verona, Milan, Torino, alle de store byer. Og lave jobs hernede. Kæmpe stor mur der er her. Flot. Wow, et skarpt sving, mand. Hvad sker? Wow! Hvordan var det så skarpt? Det er en motorvej. What? Det var jeg ikke forberedt på. Hvorfor var det så skarpt? Det er en motorvej. Prøv lige at se bjergkæden derude. Jeg blinker ud her. For jeg synes, ham foran, han kører meget langsomt. Lidt træt af, jeg skal ligge herude i overhældningssporet. Men han kører simpelthen langsomt. Ham i den hvide der. Han kører meget langsomt. Altså, han kører ekstremt langsomt. Hvad er det her for et sted, mand? Det ser helt sindssygt ud. Ej, hvor er det flot. Kommer skarp sving igen her. Hvordan kan man køre så hurtigt her? Ej, okay, prøv at se, lastbilen bremser da også helt vildt ned, mand. Det er kun mig, der holder farten. Nu sker der et eller andet. Wow. Brems, Hvad er sket? Nå, der er vejarbejde. Okay, der er vejarbejde her. Der er vejarbejde. Okay. Blinker lige ind til højre igen. Sådan. Der skulle lige vejarbejde. Det var godt, vi fik bremset. Nu kører vi altså vaskeægte i Italien. Hvad står der? Alt stazione. Hvad fanden er det? ATL Atlanta. Jeg tror altså ikke Atlanta ligger her. Jeg er ikke nogen ekspert i Italien, men jeg tror ikke Atlanta ligger her. Sig mig, er der noget der hedder Atalanta i Italien? Ah. Carte Telepass. Jamen jeg kan ikke læse de her italienske skilte, mand. Hvad sker der? Hvad er det her for noget? Nå, nu kommer den rigtige grænseovergang her. Nå, kort eller telefon, eller hvad står der? Jeg skal i hvert fald bare ind her. Nå, nu kommer den rigtige grænseovergang med bomber det hele. Så. Ja. Så kom vi sgu til Italien. Og det ser godt ud. Lækker.
very beautiful. Det var altså også det flight simulator kunne. Det var bare det der med sådan at se verden. Det var virkelig pænt. En stor del af det. Kæmpe gård, der ligger derude. Kæmpe stor gård. Jeg tror ikke, at det bliver en udfordring for mig, når jeg skal til at bruge gearstang. De burde have scooter og motorcykler med. Er der ikke mange scooter i Italien? Venezia, det må jo så være Venedig, ikke? Venezia! Vi skal vel mod Venedig her, så vi drejer. Mod Venedig. Ja, det er så også det eneste, vi kan. Venezia! Vi må alligevel køre 80 her. Okay. Vi er stadigvæk 153 km igen. Vi har et stykke vej. Men igen, det var ikke været den sådan største tur. Det var mere bare sådan en hyggetur. For lige at prøve at komme til Venedig, og så kan vi altid tage den derfra og køre videre. Sætter lige autopiloten til igen her. Roller med de 87. 2 timer til target destination Venedig med 18 tons tunge lastbilbatterier. Alrighty. Det kommer sgu til at være meget godt. 306.000 er vi på. Vi har et lån på 3 millioner. Det var ikke så godt. Men vi skulle dog også have mere indtægt at komme efter, i og med at vi jo har en chauffør nu, som kører under os. Jeg ved dog ikke helt, om vi har fået aktiveret ham korrekt. Hvis ikke vi har, så skal vi have gang i jobcenteret, så må de lave noget aktivering. Der kommer politiet. De siger ikke noget til, at man kører 87. Det gør de sgu ikke. Skal jeg til at bremse nu, eller hvad? Ja, det skal jeg da vist godt nok. Wow, hvad er det, der ryger? Hvad sker der her? Ej, det er en... Nej, det er sgu da sådan en tankbil. Wow. Der er ild i den. Shit, man. Crazy. Det synes jeg er så fedt, at der sådan sker ting. Uheld og trafikpropper og sådan noget. Det er mega fedt. Det gør det så realistisk. At man sådan lige skal være opmærksom en gang imellem, fordi så sker der et eller andet på vejen. Så skal man måske lægge en ny rute eller sådan et eller andet. Det synes jeg er mega sejt. Mega sejt. Når alt, ikke Atlanta, men alt. Stazione. Okay. Lille flot bro her. Og så Veneto. Det er vel ikke Venedig, eller hvad? Venedig, det er vel Venezia. Skal jeg til at bremse her, eller hvad fanden gør vi nu? Kort igen? Er det vejafgifter, det her, eller hvad? Eller hvad sker der? Er det vejafgifter, eller hvad sker der her? Jeg tror jeg fandme, det er. Kan jeg godt køre igennem her, eller hvad? Altså, er det bare, er det her afgiftssystem, de har? Hvor man skal betale en formue for at få lov til at køre her? Okay. Det gør vi så. I skal ikke tænke på, at jeg skal bruge en halv dag på at komme op i fart. Det gør jeg bare. Og der er en, der kører med de der Volvoer. Det var også et job, jeg så. Ham, der kører med de Volvoer deroppe. Hvis det er Volvoer. Det var faktisk et job, jeg kunne tage, hvor man skulle køre Volvoer til... Jeg tror faktisk også, det var Venedig. Det var jeg, har haft det job. Ej, jeg glæder mig til at se, om min chauffør, han også kommer til at tjene penge til mig. Altså, vi har brug for nogle skies til butikken, det har vi. Det har vi, det står skidt til med det lån der. Men altså, vi har også lavet basen for en god butik. Vi har 2 lastbiler og 2 chauffører nu. Så vi kan også tjene en del flere penge. Potentielt det dobbelte, men vi skal jo, men ikke helt, fordi vi skal også give ham løn.
Men jeg håber godt nok... Jeg håber godt nok, at, at vi også kommer til at tjene en god slat. Det har vi i hvert fald brug for at gøre. Nu når vi har sådan et enormt lån lige pludselig, der bare ligger ulmer. Skal vi egentlig til at koncentrere os lidt her om at komme af, eller hvad? Hvor tæt er vi på Venedig her? Lad os prøve at se. Vi er lige uden for Venedig. Det er godt. Det er godt nok meget lille Venedig. Jeg håber godt nok, der er noget vand der, ellers så bliver jeg skuffet. Alright. Så here we go. Venedig incoming. Vi er der om 50 minutter. En lille hyggejob. Og så håber vi, at vi har sat vores chauffør korrekt op. Så han forhåbentlig også hjælper. Hvad så? Det er en træsbord. Skal vi måske lige lægge os over i midten? Jeg ved ikke, om vi skal holde til højre, men... Bare lige for at være lidt forberedt på, hvis der skulle ske... Hvis der skulle komme med et eller andet drejning. You never know. Wow, de bremser hårdt op her. Hvad sker der her? Politiet har gang i et eller andet her. Wow, jeg kan ikke dreje, jeg kan ikke dreje til venstre. Han kommer bare bravende, ham der, mand. Hold da ferie, han havde fart på. Wow. Endnu en ulykke. Må jeg dreje til højre her? Ja. Nu nåede jeg slet ikke lige at læse skiltene. Hvad skal jeg her? Skal jeg... Jeg skal til højre. Vi står også hen over hele vejen her. Så vi blinker. Hov. Hvad er det, der holder der? Er det en politibil? Ej, nej. Wow. Jamen for søren. Der sker der nogle uheld her i Venedig. Altså, hvis der er ild i de biler, kan de så ikke bare smide dem i kanalerne? Så vores GPS har altså omdirigeret os her fra Venedig. Der skal vi altså nu... Ja, vi skal holde der ferie. Vi skal godt nok på en D-route her. Det er godt, vi er veludhvilet og optanket, fordi at... På grund af det biluheld der, der skal vi altså lige... Der skal vi lige en tur rundt her. Og vi skal lige betale flere vejafgifter. Skal vi så også betale vejafgifter, når vi skal tilbage igen? Det er ikke helt fair det her, synes jeg. Jeg har ikke nogen bil til venstre for mig, vel? For jeg skal sådan set betale vejafgift her. Og så skal jeg betale... Jeg skal jo op og vende, og så skal jeg tilbage hertil. Skal jeg så betale vejafgift igen? Holder ikke tæt nok på, eller? Sådan der. Så irriterende. Så irriterende. Alright. Jeg giver rimelig meget tegn her, men ham der, han er lidt ligeglad. Okay, super. Jeg prøver at flette her. Men det må jeg ikke. Jeg må ikke lave vognbaneskift. Han er pisse ligeglad, ham der ismanden. Hold op. Spændende. Altså, jeg skal faktisk ind her. Jeg skal faktisk ind her. Ja. Og hvad skal jeg så? Så skal jeg bare hele vejen rundt. Må jeg køre 60 her. Må jeg også lige det skarpsving her? Så gør vi det. Kører godt nok 75. Så har vi jo sådan set fået drejet karetten lidt, har vi ikke det? Jo, nu har vi nemlig fået drejet karetten. På grund af det biluheld der, så fik vi altså lige nogle ekstra kilometer i dækkene. Nu har vi lige været ude at vende. Så kommer vi tilbage til Venedig nu. Så i stedet for at tage tilkørselen, da vi kørte sydpå, så er vi så ned og vende. Nu kører vi nordpå, og så tager vi
tilkørslen herfra. Hvis vi kan få det til at give mening. I hope so. Er vi ikke godt nok på rette spor, eller hvad? Nej. Nej, vi har kørt rundt her, og så er vi kommet på motorvejen igen. Så skal vi helt herned, så skal vi op her, vende, ud, vende. Wow. Og det var alt sammen, fordi at... Er der sket en ulykke? Jeg vil selvfølgelig også hellere køre en omvej, end jeg vil være involveret i en ulykke, men... Men stadigvæk. Altså, still. Det sutter der rimelig meget. Det sutter der sådan rimelig meget. At vi skal på den her enorme omvej. Det går nok mange ekstra kilometer, vi får her. Godt, vi var hvilet og tanket, for ellers så holdt der op en omvej. Tror, jeg blinker ud her. Vi kører lidt hurtigere, end han gør. Jeg har altså givet tegn her. Jeg ved, der kommer en bagfra. Men jeg har altså givet tegn. Jeg ved godt, folk hader, når lastbiler overhaler lastbiler, men... Nej, jeg skal af her. Nej, jeg skal af her. Nej, jeg skal af her. Jeg skal af her. Wow. Det går helt galt, det her. Jeg skal ind her. Åh! Da. Hvordan overlevede jeg det der? Hvordan slog jeg ikke lige mig selv ihjel der? Det ved jeg simpelthen ikke, hvordan. Men wow. Hold nu ferie. Km/t rundt her. Giver den lige lidt ekstra gas, så vi kan holde momentum op af den her kæmpe bakke her. Og der er solceller derude. Ja. Ja, så kommer vi jo over motorvejen her. Så kører vi over motorvejen her. Nu begynder han fandme også at gabe. På grund af den der kæmpe omvej. Det kan bare ikke passe. Hvor er det nederen? Ej, hvor synes jeg, det er nederen. Det er virkelig nederen, det her. Det er virkelig nederen. Altså, spørgsmålet er, om jeg når i mål. Jeg skal hvile om halvanden time. Jeg er fremme om halvanden time. Wow. Hvis jeg kører bare forkert én gang, så kan jeg ikke nå det. Okay. Jeg må ikke køre forkert. Jeg skal også køre sådan rimelig godt til. Bologna. Jamen så åndssvagt. Skal jeg virkelig bare rundt her og så tilbage? Amen. Så åndssvagt. Wow! Alt sammen på grund af det uheld der. Men jeg har da fået lidt mere styr på at køre den. Så skal jeg betale vejafgift igen. Mener de seriøst det? Det kan da ikke passe. Jeg har lige været her. Jamen, det er sådan noget svineri. Hold kæft, noget svineri. Jamen, gud. Jamen, for helvede. Det er ikke et kønt syn, det her der. For satan. Ja, Venezia. Og det er som om min hviletid, den går hissigt ned. Det gør tiden til, jeg er der altså, ikke? Jeg er bange for, at vi bliver nødt til at give den så meget, den overhovedet kan trække, hvis vi skal nå frem her. Hvad sker der, hvis jeg kommer til at ikke overholde min hviletid? Det er noget rigtig skrald, det her. Det var da også verdens største omvej. Er du sindssyg, mand? Sørg for at ankomme til tiden. Nej, nu er jeg også presset af kunden. Nu kommer der actionmusik og alt muligt. Nå! Hvornår vil de have varen? Det ved jeg ikke engang. Nej, nu går det helt galt. Nej. Nu kommer der actionmusik på alt muligt. Oh my god. Jeg kører 90 km/t, jeg smadrer den bare.
Han skal sove om 51 minutter og være der om 1 time. Hvis jeg kører forkert bare én gang, så er jeg screwed. Hvad gør vi? Jamen, jeg kan jo ikke hvile. Jeg har 1 time og 36 tilbage til at levere varen. Vi skal her. Så jeg kan ikke sove. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke sove. Så når jeg det ikke. Vi kører 90 km i timen igennem byen her. Don't try this at home. Vi må kun køre 60 her. Jeg kører over 80. Vi kører godt nok hurtigt. Men vi har faktisk også indhentet tiden lidt. Du er ved at blive træt. Find et sted, hvor du kan sove. Wow. Så I det der? Nej. Okay, jeg har betalt. Min pedaler skrider fra mig, fordi jeg trykker så hårdt på bremsen. Min pedaler skrider fra mig. De er gået fra mig, simpelthen. Bogstaveligt talt. Okay, så hvad siger vi? Tryk nu på den pedal, mand. 21 minutter til, at jeg skal sove. Venedig ligger lige her. Nej. Kom nu. Hvad sker der, hvis jeg ikke overholder tiden? Næste gang, jeg møder en panser... Hvad så? Får jeg så frataget mit... Ej, nej, der sker en ulykke igen her nu! Nej, jeg har ikke tid til det her! Wow! Jeg skal her. Det her, det kommer til at blive verdens vildeste sving, det her, ladies and gentlemen. Jeg kører simpelthen så hurtigt her. Med vogn og det hele. Oh my god. Jeg skal sove om 6 minutter. Der kører altid masser af politi rundt ind i byen. Ej, sådan noget lort. Der er rødt lys. Jeg skal sove om 2 minutter. Der er rødt lys. Kom nu, skift. Jeg skal sove nu. Jeg er der om 7 minutter. Venedig fundet. Hvis jeg møder en panser nu, får jeg så frataget med kort, eller hvad sker der? Nej, jeg skal hvile nu. Jeg skal så meget hvile nu. Ej, og der er bare rød lys overalt. Jeg er der om 5 minutter. Kom nu, please. Jeg skal bare ikke møde nogen panser. Er det en politibil, der kører derovre? Ah, men helt seriøst, de her lyskryds her. De giver mig fandme godt nok slattende padwater. Kom nu. Der. Altså, jeg er der om 5 minutter. Det er lige... Altså, jeg er endda kommet ind i Venedig. Så tæt på er vi. Ej, men de her røde lys, mand. Jeg får fandme godt nok slattende padwater af det her. Kæmpe tog. Nej. Hvad nu? Ej, nu begynder det at blive mørkt. Wow. Jeg har 1 minut derhen. Jeg er der. Jeg er der. Jeg er her. Hvad så? Jeg holder dig. Jeg har travlt. Spring over. Wow. Og så kan man høre politibilen herude i Hjørring. Ud af min terrassedør. De kommer efter mig. Det var sindssygt, det der. Seriøst, endte jeg ikke med... Var det ikke 4-5 timer, den her mission? Og så endte jeg med at bruge næsten 9 på grund af den omvej. Wow.
Og der var også noget hastelevering. Jamen, der var heller ikke meget tid. Det var, altså, det var en omvej, jeg tog, og så kunne jeg næsten ikke nå det. Jeg er så lidt i tvivl om, hvad fanden... Hvad sker der med ham der, Yusuf der? Har han gjort noget, eller hvad? Han giver mig 3.000 om dagen, kan det passe? Jeg giver mig selv 91. Status. Kører rundt. Han er på arbejde, står der. Lang afstand, tænker jeg, så du skal fokusere på i dit træningsprogram. Hvad siger hans logbog? Han har kørt med støddæmpere fra Aalborg til København. Det tjente jeg 4.000 på. Så har han kørt fra København til Aalborg med postpakker. Det tjente jeg 18.000 på. Det er de to ting, han har lavet for mig indtil videre. Det er med lort. Nå, okay. Jamen, han er så i gang med en ordentlig rute her, hvor han er på vej til Stavanger. Det er så fedt nok. Det er med fisk. Han er på vej til Stavanger med fisk. Okay, det er så cool nok. Det er en ordentlig tur. Der skulle han gerne tjene nogle penge. Det er bare... Jeg har altså... Jeg har altså en daglig løn, eller et dagligt afdrag til banken, der hedder 43.000. Så... Altså, vi skal altså gerne tjene mere end det. Ellers så tjener vi ingen penge, hvis vi... Jo, vi tjener penge, hvis vi bare skal aflevere dem alle sammen til banken. Det er jo smadret. Men jeg tjener 70 i dag. Og hvis han så også kan tjene lidt ved siden af... Nu håber jeg, at han får en del for det job, han laver lige nu. Men hold kæft, mand. Det kommer til at blive hårdt at skal betale de her penge af. Huh. Jeg må hellere gemme. Jeg vil bare gerne lige sige tusind tak, fordi jeg har set den her video. Det sætter jeg virkelig, virkelig pris på. Jeg hygger mig helt vildt. Jeg er glad for, at vi har fået ret og pedaler og alt det der. Skriv, hvis I har nogle tips og tricks. Og ellers så håber jeg bare, at I vil like videoen. Og så ses vi i den næste video. Kæft, det er fedt.